Nu har nu ja, nu er der blevet stillet sofaer frem. Det er der nemlig. Og det er fordi, at vi skal videre i den her snak om tro. Overskriften er, at tidens efterspørgsel på tro kalder på mod. Og der er alle mulige interessante mennesker, som skal fyldes ned i de her sofaer. Heldigvis er det ikke mig, der skal styre det, men Johnny. Og det kommer han til at gøre rigtig fint. Ja, Johnny Hansen. Han er jo præst i Citykirken i Aarhus. En af præsterne der. Han er også medlem af Frikirkenets bestyrelse. Og så leder Johnny også kirkernes sociale arbejde i Aarhus, som faktisk er et netværk af 11 kirker, som arbejder sammen for en stor indsats. Det er både kirker og organisationer, undskyld, som tilbyder omsorg og hjælp til mennesker, der har mange forskellige udfordringer i livet. Så kommer Rune Selsing til at sidde her. Han er økonom og foredragsholder og debattør. Skriver blandt andet for Jyllandsposten og Berlingske, og så er han forfatter til den her bog, som hedder Den Borgerlige Orden. Nogle af jer har opdaget, at den også ligger ude i bogsalget, og du kan nå at få den med. Det er jo først klokken 1, at bogsalget lukker. Det med os, der var på lederkonference sidste år, vi fik et ellers glimrende video-interview med Kasper Christensen, men i år der har vi ham faktisk her til stede i rummet, og jeg har set det her, så den er god nok i år. Det har vi glædet os til. Kasper Christensen er komiker, skuespiller, producent, tilrettelægger, manuskriptforfatter, tv-vært, podcast-vært osv. Men byd rigtig varmt velkommen til de tre her, og så får vi besøg nogle flere gæster om lidt også. Kan I holde til mere? Vi har jo gemt det bedste til sidst her. Kom helt herhen i sofaen, der ligger en til dig der. Yes. Jamen, lad mig lige sige et par ord mere, fordi der kan siges rigtig meget om de to personer her. Rune har været en fremtrædende debattør, som der blev sagt i årevis. Han har blandt andet skrevet den her debatbog, Den Borgerlige Orden. Jeg har lige gjort den færdig i går aftes. Virkelig spændende. Og lidt langhåret nogle steder. Sammen med sin hustru Eva Selsing. Og en af pointerne i bogen er, at kristendommens stille forsvinden har ligesom fået sådan et nyt evangelium til at komme frem, der handler om selvrealisering. En søgen efter vores egen særlige vej i livet. Dyrkelsen af det unormale kommer vi nok lidt tilbage til. Når Gud ryger ud, så er det ikke så muligt at identificere en mening eller noget absolut sandt. Uden tro mister vi forbindelsen til det, der ikke handler om selvdyrkelse. Og det kan Kasper Christensen jo tale med på. Efter mange år med succes som en af Danmarks mest elskede tv-film og alt muligt andet personligheder, hvor der var fokus på penge og berømmelse og kvinder og stof og så videre, havde han for nogle år siden en overnaturlig oplevelse, hvor skyldfølelsen blev løftet af efter en bøn til Jesus. Og Jesus er blevet ret vigtig for ham, og det fortalte han lidt om på det her famøse videointerview sidste år på en lederkonference. Og jeg har jo fordi, at konferencens tema handler om mod, og I er nogle af dem, der er modige. Modige til at tale om tro også. Har I egentlig mødt hinanden før? Må ikke lige, inden vi går videre, lige sige tak, fordi jeg var kommet tilbage. Altså i fysisk form møde op. Det er jeg faktisk rigtig glad for. Det var en lidt længere køretur den her gang, men det går nok. Men jeg er rigtig glad for at må være her i dag. Jeg var rigtig ked af at kunne glippe af det sidste år. Jeg håber, jeg kan bringe et eller andet til bordet i dag i hvert fald. Jeg var rigtig glad for at takke nemlig for mig at komme her. Om vi har mødt hinanden? Nej. Men, nu, er det ikke fordi, nu er det ikke fordi, jeg skal bore i noget. Men jeg vil godt lide det. Fordi rent faktisk, så ved jeg godt, hvem du er. Og jeg har haft min egen rejse med dig, som giver utrolig mening, at vi to skal sidde ved siden af hinanden i dag. For cirka 10 år siden, måske lidt mindre, lavede jeg en film, der hed Dandream, som var en komediefilm om den første danske elbil. Det var baseret på den virkelige historie. Og det var en komedie, som jeg lavede sammen med Frank Hvam, som jeg normalt laver klovn med. Den film gik rigtig dårligt. Der var ikke nogen, der gik i biografen og skulle se den, og det er jo fair nok. Men der var en anmeldelse, som du havde lavet, Rune. Mm. Yeah. Og den var meget nøjagtig. Jeg har et citat fra den her. Jamen lad os da endelig mere salt i såret her. Rune skriver, det er et kulturelt niveau, der ellers kun findes på tankstationer i Vestjylland.
Men så var jeg så sød at prøve at finde en, der havde anmeldt den her bog af Rune. Som sagde, de har ikke fattet en bønne. Det er banalitet og galimatias. Så kan vi jo se, hvordan anmeldelser de i virkeligheden er, ikke? Men der er jo en kristen dyd, der hedder tilgivelse. Overbærenhed og... Jeg ved godt, det er mig, der snakker lidt meget, og jeg skal sørge for at give plads til Rune om lidt. Men det, der var interessant for mig, det var, at jeg blev rigtig vred over det, selvfølgelig. Fordi jeg måske inderst inde godt vidste, at vi havde ramt lidt skævt med den her film. Og så er det jo sådan, når nogen peger på sandheden, så er det der, det gør allermest ondt. Men det tog mig nogle år at indse det. Men så har jeg jo fulgt dig, fordi jeg kan forstå, at du har haft lidt af den samme rejse, som jeg har været på her. Og jeg følger også din hustru, som jo på sær vis følger min egen hustrus tilgang til det at være hustru. Min kone Isabel er jo en meget, meget, meget stolt hjemmegående husmor, og de dyder, der ligger i at være familiens centrum derhjemme omkring børnene, og så støder jeg simpelthen på, at din hustru i samme åndedrag er ude at sige den samme ting. Og det er derfor, når vi sidder her i dag, så er det altså, jeg har glædet mig til at møde dig. Du havde ret, Dandream. Ja. Og så at sidde med dig i dag og kunne sidde og skulle snakke sammen, det glæder mig rigtig meget til, Rune. Yes. Jamen, tak i lige måde. Og jeg er også meget taknemmelig for at blive inviteret her. Men jeg vil sige, at jeg var der en lille smule nervøs. fordi det var ikke... vi var ikke inviteret på grund af sådan udveksling. Det tror jeg noget, I fandt ud af bagefter. Ja. Eller måske gør du dem opmærksom på det. Jeg skreg det. Okay, det er skredt. Det er skredt. Ja. Ja. Så jeg er allerede en smule lettet nu. Ja. Men Kasper, vi hørte jo lidt af din historie sidste år. Hvordan du kaldte dig selv, du havde jagtet tomme kalorier. Og havde tomrum. Din terapeut foreslår, at du skal bede. Du går ud i skoven, beder en bøn, du får den der lettelse, varme, føler dig elsket. Du kaldte det at blive født forfra. Rune, du har også haft en historie med Jesus og troen i dit liv. Kan du ikke sådan fortælle os ganske kort, hvad den handler om? Jo, jeg er sådan den første rigtig sådan post-ateistiske generation. Det vil sige, at mine forældre mødte hinanden på Tvind, og de har været aktive i DKP og den slags. Det vil sige, troen har ikke fulgt noget som helst i min barndom. Det er jo ligesom bare givet, at man ikke tror, og det er lidt fjollet at tro. Det er sådan noget med himmelnisse, og da jeg blev ældre, så var det så det flyvende spaghetti-monster, ikke? For Dawkins og den slags. Og det var udgangspunktet. Og det har taget meget lang tid at komme til at tro, og det er ikke noget, der er gået hurtigt. For at sige det enkelt, er jeg jo faktisk ikke engang sikker på, hvorfor at det er sket. Men hvis jeg kan pege på noget, så handler det om mening. Jeg har altid haft stærke moralske holdninger, ikke? Jeg har ment, at der var noget rigtigt og forkert. Sjovt nok, uden at kunne bunde det i noget. Men jeg har haft en følelse, at der er noget rigtigt og forkert. Og især ved at møde min hustru og få vores børn, vi har 4 børn, det er der så meget mening i. Og den kærlighed, jeg føler til dem, den må på en eller anden måde være sand. Og det kan ikke bare være ligegyldigt. Det kan ikke bare være noget tilfældigt. Og hvordan den eneste måde, jeg kan få det til ikke at være ligegyldigt, det er ved at tro på Gud. Det var det første. Og så er der alle mulige intellektuelle. Jeg har læst en masse teologi. Ikke sådan via teologi. Ikke? Jeg har en filosofiuddannelse, så det er mere sådan noget kirkefædre. Og den vej rundt, ikke? Så er der selvfølgelig også noget... nogle filosofiske begrundelser, der handler om, at til syvende og sidst kan man ikke begrunde noget som helst filosofisk, jeg påstår, uden at tro på det. På et eller andet tidspunkt bliver du bare nødt til at sige, det her, det tror jeg på. Du kan ikke komme med noget argument, der er stærkt nok. Du bliver nødt til at tro. Og det valgte jeg også at gøre på Jesus på et tidspunkt. Og det tog lidt tid, for det var det sværeste. Altså lige præcis det med, at for 2.000 år siden... der blev Gud inkarneret i menneskeskikkelse i et sted i Mellemøsten. Det havde jeg svært ved at tro på, at jeg kunne komme med så mange kultursociologiske forklaringer på, hvorfor at vi kom til at tro på det.
Men jo mere jeg tænker over det, jo mere giver det mening. Og jeg kan ikke finde på nogen bedre mening end Jesus. Så selvfølgelig har jeg stadig en nær tvivl. Det må jeg tilstå. Men det er jo så også blevet klogt. Det er vist ikke så ualmindeligt at have en lille smule tvivl. Det er faktisk meget kristent. Det er korte træk rejst. Jeg blev døbt for 5 år siden. Eller sådan noget. Kasper, er der sket noget i dit... Ja, gik. Har vi en update de sidste år her? Er der sket noget i dit trosliv de sidste år? Nej, selvfølgelig er der det. Vi er jo ens på den måde, at det er kommet sent i livet til os. Jeg har selv haft en opvækst, som jeg kan spejle mig i hos dig. Mine forældre har på ingen måde haft den kristne tro hos sig. Jeg havde mine forældre til middag i forgårs, og hvor min mor pludselig siger, at hun overvejer at melde sig ind i folkekirken. Og det siger lidt om, hvor langt væk det overhovedet er. Og det er simpelthen fordi, at hun er en ældre dame nu, og ved, at hun skal begraves på et tidspunkt, og der var det måske meget praktisk at være med der. Så det siger lidt om, hvor vi er. Jeg fortæller min far, som også er i live, og så siger jeg til ham, jeg skal herover jeg skal faktisk til Nordjylland på lørdag, hvor efter han råber, åh, er det noget af det der gudspjat? Så. Og jeg må sige, du kan jo kalde det, hvad du vil, men jeg tror ikke, det er rent pjat for de mennesker, der sidder der. Og jeg kører altså heller ikke 400 km, hvor meget det er herover for at pjatte. Altså, men det viser bare lidt om, hvor vi begge to kommer fra nogle mennesker, som har været gode forældre, i hvert fald i mit tilfælde, og kærlige forældre, men som slet ikke har haft lysten eller forståelsen til den her... Jeg kalder det den virkelige overbygning, som vi skal finde frem til. Ja. Så det er bare for lige at lave en lille sammenligning endnu en gang. Der er ikke sket noget nyt i mit liv. Det bundfælder sig på den mest fantastiske måde for mig. Der går jo ikke en dag, hvor jeg ikke beder. Der er ikke en dag, hvor det ikke er tæt på mig. Der er ikke en dag, hvor jeg ikke har Jesus sammen med mig hele tiden. Jeg bruger det hver eneste gang, jeg står op om morgenen, hver gang jeg skal møde hverdagen, så er det en følgesvend, jeg har med mig. Så det bliver stærkere og stærkere og fylder mere og mere. Så jo, der er nyt. Men det er jo ikke sådan, de her, hvor jeg kan fortælle, så skete der det og sådan. Men den følelse, som I, der er her, selvfølgelig kender, når ens hjerte bliver fyldt af en kærlighed, man ikke kan forklare, som bare hænger fast på en hele tiden. Dejligt beskrevet. Inden vi sådan lige begynder at snakke tro i samfundet, hvordan har I det med kirke? Altså, Rune, du skriver rigtig meget om forpligtende fællesskaber og vigtigheden af dem. Hvordan har du det selv med kirke og kirkefællesskab? Jeg ved godt, at vi er i en frikirkeforsamling, men udover selvfølgelig, at frikirken, såvel som folkekirken, den giver os en forbindelse til Gud, den hjælper os med at finde Gud, så hjælper kirkerummet os også til fællesskab, altså til at være forbundet menneske til menneske. Vi er ikke bare forbundet i øvrigt med de mennesker, der er i kirken, hvis det nu er den historiske kirke, men så er vi også forbundet til vores nation og dens 1000-årige historie. Og der er ikke nogen tvivl om, at den kristne tro kan tilbyde mennesker, især i de her tider, meget. Men det er ikke nok bare at have sig selv og troen. Man bliver også nødt til at have et fællesskab. Og det mest oplagte fællesskab er naturligvis kirken. Mm. Ja. Hvad med dig, Kasper? Ja, hvad med mig? Ja, jeg er stadigvæk et søgende menneske. Det er en del af min vandring, føler jeg. Det er, som du også var lidt inde på, det er noget af en mundfuld at skulle blive troende i en voksen alder. Jeg blev selv døbt for 4 år siden. Og det at finde sine ben at stå på i den nyvundne tro, har også nogle udfordringer. Jeg er sådan et søgende rundt om. Jeg har været inde hos Thomas inde i Hillsong, har jeg været, og Livekirken i Hillerød og så videre, ikke? Og har prøvet at lede rundt omkring, men har ikke endnu
fundet der, hvor jeg... Jeg tror nok, jeg har været måske et af de steder, hvor jeg skal være, men jeg har ikke fået plantet det træ endnu. Ja. Og det er sjovt, jeg sad og snakkede med Thomas her lige inden vi skal på her, hvor jeg siger til ham, at den følelse af, at nu skal jeg til at være et sted, at høre hjemme et sted med min tro, er blevet meget kraftig på det sidste. Jeg har været igennem nogle turbulente år med sygdom i familien, som har gjort, at mit overskud har været til ren bøn, til ren hjælp os igennem det her. Men nu er jeg et sted, hvor dyrkelsen skal frem. Og det sad vi og snakkede om lige, så jeg meget, det er også en af grundene til, at jeg er så glad for at være her i dag, fordi det er det at mærke, at alt det, der foregår derude, der er et sted for mig også. Mm. Så det er der, jeg er. Dejligt. Yes, det er så fair. Jamen så lad os snakke lidt om troen i samspil med samfundet. Rune, du og Eva skriver bøger, hvor troen og den moral, som den afføder, er helt central. Og Kasper laver podcast, der er tro i næsten hver eneste afsnit. Hvorfor gør I det, og hvad er det, I vil ud med? Ja, pointen, især i bogen, det er, at vi som samfund og den kultur, vi har bygget, vi har tabt troen. Ikke sådan i klinisk forstand, men den er i hvert fald svækket. Og det er jo ikke sådan, at vi menneskers behov for at tro og behov for sandhed og mening er forsvundet af den grund. Men så forsøger vi at sætte noget andet i stedet for. Og der har været en selvfølgelig meget, meget aggressiv, ikke? Og det er filosofbaggrund, ikke? Og det er derfor, den er lidt langhåret, ikke? Bogen. Det handler meget om idéhistorie. Men der er en, fordi der er en klar fortælling, der handler om, at de aggressive, antireligiøse teorier, der har været, de har haft en bevidsthed omkring, at de blev nødt til at finde en erstatning for Gud. Det har de været meget bevidste om. Det hører man ikke så meget om længere, men gennem de sidste 100 år, det har været en vigtig del af opgøret med den borgerlige samfund og den borgerlige orden, og skabe et nyt kommunistisk utopi, eller hvad det er. Der er sådan forskellige varianter. Og det vi så er endt med i stedet for, det er, at vi har ligesom guddommeligt gjort os selv, og sagt, at det enkelte menneske er et overmenneske, som kan vælge, ligesom Gud, hvad der er rigtigt, hvad der er forkert, og hvad der er sandt, men gør det på vegne af sig selv. Det vil sige, vælger sin egen sandhed, sin egen mening, sin egen vej i livet, sin egen identitet, sit eget køn, sin egen seksualitet, hvad det nu måtte være. Simpelthen helt radikalt vælge et eller andet for sig selv og med sig selv. Og det er en enestående opskrift på at blive et ulykkeligt og trist menneske, fordi så lever man for sig selv. Så selvom at du gør et eller andet, der er princippet, du får ved, du skal gøre dig selv glad, vælge det, der gør dig glad, jamen du bliver ikke glad af at vælge dig selv, fordi meningen handler om noget andet end dig selv. Og så længe er det udgangspunktet, så er det ulykkeligt. Jamen jeg kan jo kun tilslutte mig, og jeg har jo lidt mere, hvad kan man sige, jordnære måde at tale på, end det er okay. Men det er jo skønt, at vi, det er jo også derfor, vi er her begge to. Ikke? Vi skal jo ikke sige det samme. Og jeg kan jo bare ikke fuldstændig genkende, trods alt til alt, hvad du siger. Jeg har jo levet et liv, hvor netop, at det var mig selv i centrum. Virkelig, bogstaveligt talt, altså fordi at alle kiggede på mig, og det tog jeg til mig. Og så mente jeg jo selvfølgelig også, at jeg burde være centrum, og det er jo sådan selvforstærkende, at så kommer man ind i rummet og tænker, at jeg er centrum, og så tænker alt Gud, der kommer centrum. Og så bliver det ved med at fodre hinanden, og det sidste så er det, at man lever et liv, hvor man føler, man har lov til at bare tage alt, hvad man har lyst til. Og det, der er så besynderligt for mig, det er, at det er jo den periode, jeg har været allermest ulykkelig. Det er de perioder, hvor jeg gjorde lige præcis det, jeg troede, der gjorde mig glad. Og det var jeg som, for mit vedkommende, var det kvinder, alkohol og stoffer, alt det der, berømmelse og alt det der, hvor jeg bare grådigt, virkelig grådigt tog til mig, i troen på, okay, det må være, nu bliver jeg lykkelig, nu bliver jeg glad. Hvor i, det, der så sker i stedet for, det er, at jeg kalder det mit, sådan et moralsk kompas, som jeg tror, vi alle sammen har inde i, som kommer et sted fra. Så det gør, at vi ved, hvad der er inderst inde, ved vi godt, hvad der er rigtigt og forkert. Selvom vi ikke engang har fået det at vide af nogen, så kan vi mærke inde i, at nu er jeg på gal vej, nu går jeg ned af en retning, der ikke er i overensstemmelse
med det, som jeg burde tro på, men jeg fortsætter ned ad vejen. Og nu begynder det at gå rundt, hvad gør jeg så? Jamen, så dulmer jeg det der med noget alkohol, eller med stoffer, eller hvad fanden det nu er. Okay? Og lige pludselig kan jeg komme længere ned ad vejen, og jeg kommer længere og længere ned ad vejen, og det gør mere og mere ondt, fordi der er noget inde i mig, der er forkert. Så i det øjeblik, i hvert fald for mit vedkommende, når man så kommer tilbage på sporet, så er det helt klart, hvad vej man skal gå. Så gør det ikke ondt længere, så er der ikke nogen skyldfølelse, når man vågner op om morgenen. Men så er livet også et ganske andet. Det er et meget mere konservativt, enkelt, simpelt, kærligt, men også dybt liv, man får ud af det. Tak. I rigtig mange af dine podcasts, der ender det med at tale om tro et eller andet sted. Er det sådan dine skumle planer, eller er det bare den måde, du er nu på, at du får det ud af mennesker, eller? Der er ingen tvivl om, at jeg føler et vist ansvar for at fortælle om den lykke og glæde, jeg har fundet. Der må være en grund til, at jeg er blevet så kendt i det her skønne lille bitte land, trods alt. Hvorfor at jeg er at folk ved, hvem jeg er, hvad skal det egentlig bruges til? Og jeg tror ikke, at det er min rolle at prædike. Jeg tror ikke, det er min rolle at gå ud og prøve at proppe noget ned i halsen på folk, som de umiddelbart ikke tænker, de har brug for. Min rolle tværtimod er måske at oplyse om, hvordan man kan få det, og hvor lykkelig man kan blive, og også hvor mange mennesker, som vi støder på vores vej, rent faktisk har troen i sig, men ikke tør sige det. Og det er en af de ting, som podcasten, som jeg laver, skal kunne, det er, jamen jeg står frem, jeg siger det hele, jeg fortæller jo alting, jeg har jo ikke nogen filtre i den retning. Det har jeg så desværre overhovedet ikke, må jeg sige, men det er en lidt anden snak. Men i hvert fald, og når mennesker bliver mødt, vi har hørt også om det lige før, når mennesker bliver mødt med rent faktisk en ærlighed og en omsorg, så får de lyst til at åbne op, fordi man har jo lyst til at fortælle. Man vil jo gerne, det er bare ikke altid, man tør. Så om det er en skummel plan, eller det er bare sådan der, det må du bestemme. Det må være op til dig. Ja, tak. Efterspørges tro i samfundet, som du ser det, Rune? Ja, ubevidst. Selvfølgelig er der en direkte efterspørgsel. Det er der ikke nogen tvivl om, at tiden er en anden, end den var for 10 og 20 år siden. Der er en større grad af bevidsthed om behovet for tro, og vi kan tale mere åbent om det, og der er heller ikke den samme stigma forbundet med det, som der var. Men jeg vil sige, endnu mere end den efterspørger, så er der brug for den. Fordi samtidig med, at der er flere mennesker, der tror, og flere mennesker, der har fundet en eller anden form for rodfæstelse i troen, så er der også endnu flere, som er meget langt fra den, og meget, meget forvirret. Og der er virkelig altså sådan, omfanget af depression og angst og diagnoser og den slags, ikke? Som er, diagnoser er grundlæggende bare et udtryk for afvigende adfærd i en eller anden henseende. Det er sjælesygdommen. Det kan man grundlæggende opsummere det som. Og det er jo ikke sådan, at troen er sådan en mirakelkur, der kan løse alle dine problemer. Men det nytter i hvert fald ikke noget, at du forsøger at finde din identitet i et eller andet afvigende, hvor at du forsøger at blive autentisk og underlig. Det er virkelig sådan et virkelig, virkelig trist spor at gå ned af, og der er mange mennesker i vores land, der virkelig godt kunne trænge til at høre, hvorfor gør du det der? Det gør der ikke. Det gør ikke noget godt for dig. Er der noget rigtigt i det? Dem, der har sagt til dig, at du skal finde din egen vej, og det er jo en helt utrolig byrde at lægge på det enkelte menneske. De tager fejl. Du skal ikke finde din egen vej. Din vej er allerede givet. Du er blevet skænket livet, og så skal du forsøge at gøre det rigtige. Du taler meget om det her med, at vi skal turde være normale. Altså, og også at lidelse og modstand, det er en del af livet, og det er helt normalt. Og der er et eller andet spænding derimellem at være helt normal og helt unik, er du også lidt inde på. Kan du prøve at sætte lidt ord på det? Ja, og det er jo selvfølgelig ikke fordi, at normalitet som sådan er godt. Men der er noget trist ved at forsøge at være unormal. Der er ikke noget selvstændigt og byggeligt i at forsøge at afvige. Problemet er, at
Når der har været et credo om, at man skal blive autentisk og finde sig selv, så er det sjældent, den vej, man skal finde, er ikke noget med to børn og en villa og en hund. Nej, det er ikke autentisk. Du skal finde et eller andet, der er afvigende. Det ligger som sådan en skjult lille stemme, der fortæller dig, ja, ikke bare med, at du skal finde din autentiske måde at leve på. Det skal ikke være som de andre. Og det er der, at det virkelig bliver farligt, fordi den måde, som de fleste lever på, med kærlige relationer til andre mennesker, noget, der er blivende, noget, der er varende, følger traditioner, holder fast i sin ægtefælle, holder fast i sine venner, holder fast i sit land i øvrigt. Det er meget mere meningsgivende, og hvis man forsøger at gøre op med alt det, så mister man bare forbindelsen til sit eget liv, og det er opskriften på tristesse og depression og angst og forvirring. Ja, det tror jeg, vi kan være meget enige i. Kræver det stadigvæk mod at tale om tro i Danmark, eller er det bare piece of cake nu? Altså, det er jo svært for mig at vide, hvordan det har været før, kan jeg så fortælle. Fordi der var ikke rigtig nogen tro i mit liv, vel? For mig har det ikke været svært. Men nu er jeg også et menneske, der har levet af at sige, hvordan jeg har det, eller følte det, troede jeg havde det. Så jeg har været vant til ligesom også at have holdninger, eller meninger, eller sige ting, som ville få folk til at reagere. Det er jeg vant til. Så for mig var der ikke forbundet med nogen som helst form for angst at gå ud. Men jeg vil så også sige til gengæld, at jeg har da ikke mødt noget nogensinde i alt, hvad jeg har gjort, bedrevet og sagt, der gav så meget reaktion som netop det at sige, at man tror. Det er både på den gode side og på den dårlige side. Folk har været virkelig meget på, nu er det bare en ny fix idé, og så må du ikke, og sådan, nu er han blevet rigtig skør. Og, altså, jamen, tænker på, at vi trods alt er et kristent land, så var det alligevel ret utroligt, hvor mange mennesker, der mente, jeg var blevet tosset, fordi jeg rent faktisk troede på noget. Så det var den ene side. Til gengæld var der så også en helt ny side, der åbnede sig op, at især for mit vedkommende unge mennesker, jeg appellerer meget til især til unge mænd, gennem det, jeg laver. Men det viser sig, at rent faktisk, så var der også rigtig mange unge mænd, der sidder tilbage og er bange for at komme ud med, at de tror på Jesus. Og at jeg stod frem, var for dem bare lige det lille skub, de skulle have for at turde sige det, som var for mig jo den absolut største glæde, som overskygger alt andet af negativitet, der kunne være omkring det. Hold kæft, en kæmpe glæde, når mennesker skriver det. Altså prøv at høre, jeg har ikke turde sige til dem på mit universitet, jeg går sammen med, at jeg rent faktisk tror på Jesus, det tør jeg nu, og der var ikke nogen, der sagde noget. Jamen, hallo mand, så er det hele værd. Ja, så fedt. Yes. Hvad med dig, Rune? Tænker du, at det kræver mod stadigvæk? Ja, det tror jeg, det gør. Ja. Det gør det ikke for mig selv. Nej. Altså, der er jeg privilegeret, ikke? Så jeg kan sagtens sidde i et selskab, og jeg har selvfølgelig svært på den måde at udtale mig om på andres vegne. Men jeg kan sige, at jeg sidder tit i selskaber, hvor den, jeg taler med, som selv synes, at jeg er et meget opløst menneske, og det kan jeg ikke lige forstå. Og det er naturligvis, fordi her sidder vi to mennesker, der har en lang videregående uddannelse, og naturligvis tror vi ikke på Gud. Og så bliver de helt overraskende, når de siger, jamen det gør jeg faktisk. Hvordan kan du det? Og samtalen plejer at forløbe noget i retning af, hvordan kan du ikke gøre det? Altså, hvis det nu er sådan, at Gud ikke findes, og vi bare er noget kemi og noget væv, der er holdt op af nogle knogler og den slags. Hvad tænker du så, når du kigger på dine børn og kigger dem ind i øjnene? Tænker du så, nej, her er noget dejlig biologi? Eller tænker du, at her er Guds skabning? Og hvis du tænker det, hvis du ikke du tænker det med biologi, og det gør du ikke, så tror du faktisk allerede en lille smule. Ja, det er godt sagt. I skriver i bogen, at vi håber, flere vil lukke troen på Gud ind i deres liv. Ikke kun fordi den er sand, og så kommer der en lang række andre gode argumenter for det. Tak for det. Hvis vi så snakker kirke, er vi gode nok som kirke så til at møde den efterspørgsel af tro, der måske faktisk er i samfundet? Er vi for usynlige? Hvad tænker I, kan vi gøre noget som kirke
i landet her? Det kan jeg ikke svare dig på. Det kan jeg sige med det samme. Rune så? Jamen, jeg... Nej. men det vil jeg gerne med mig selv tale alligevel. Nå, okay. Det er jo altså jeres opgave at være synlig og tilbyde det, som man som kan lokke folk ind og som så kan give dem noget. Ikke? Så jeg tror jo i første omgang, at når man bliver ramt af troen, hvis man ikke har været der før, ikke? Så skal man nok finde hen til det sted, hvor man føler, at det er her, man skal være. Det er jo min overbevisning. Og min datter kommer ud af det blå. Hun er her, hun er 26 nu. Kommer ud af blå for tre år siden og siger, at nu vil hun være præst. Og læser nu teologi, og er på tredje år blevet kirketjener i Marmorkirken. Så der var jeg inde forleden dag også. Og jeg kan godt mærke forskel på, når jeg kommer og kigger på nogle frikirker, og så kommer ind i Marmorkirken. Det er jo to vidt forskellige oplevelser, men med samme budskab. Mm. Og det er jo fantastisk, at man kan finde det, hvor siger man, okay, det er her, at jeg kan mærke, at min tro kan blive hørt, og er her, jeg kan føle mig hjemme. Fordi der er ingen tvivl om, at det fællesskab, der er i kirke, er det, jeg længes efter. Det er det, jeg leder efter. Det er at mødes med nogen uge efter uge, høre om problemer, høre om, hvordan de løser det, være i øjenhøjde med andre mennesker, hvor jeg ikke skal forklare, hvem jeg er, eller at jeg tror overhovedet, men at være sammen med andre mennesker på samme, det er det absolut vigtigste, jeg leder efter. Så fællesskabet, hvis jeg bliver spurgt, så vil det være det. Mm. Ja, hvad tænker du, Rune? Det er jo noget, som der er nok en del herinde, der har mere forstand på, end jeg har også. Det vil jeg også sige, ikke? Den praktiske opgave. Men der er en tendens i tiden til, at vi efterspørger psykologisering, ikke? Vi vil gerne have en forklaring på, hvorfor vi er, som vi er. Måske elskede min far mig ikke så meget, som jeg havde håbet på, og så går jeg til psykolog og håber på, at jeg kan blive fikset på en eller anden måde. Ikke? Og det kan man selvfølgelig ikke. Og der kan kirken give et bedre svar til den enkelte sjælesørger. Og selvfølgelig er der nogle indlysende dårligdomme. Ikke? Altså kirken skal ikke være politiserende, ikke? Som der har været en tendens til, ikke? Måske i folkekirken. Det kan jeg jo sige, jeg går også rundt i forskellige kirker i mit lokalområde, og jeg gider ikke de præster, der politiserer, og heller ikke til højre, ikke, hvor jeg er. Det er jeg faktisk foretrækker sådan en SF-præst. Jeg tror, hun er SF. Jeg ved det faktisk ikke. Fordi at hun taler om evangeliet i stedet for, ikke, hvor nogle af højrepræsterne politiserer, det gider jeg. Det er jo ikke derfor, jeg kommer i kirken. Nej, nej, nej. Men du er jo anmelder. Altså, hvis du nu skal give en anmeldelse af det, du kender til kirkeledet i Danmark. Ja. Altså på den ene side så er der noget fantastisk ved højmessen og salmen. Jeg må tilstå, at jeg kender mere til folkekirken end jeg gør til frikirken. Så salmen, og det er ikke fordi den ikke godt må suppleres med nogle nyere salmer, og kirkerummet og fællesskabet omkring sang og prædiken, det er godt. Det har en blivende værdi for mennesker. Og om noget, så skal vi huske at tage det alvorligt. Der er ikke, altså, man kan sagtens være, og bør være, mere folkeligt appellerende som kirke, bare man husker at tage den alvorligt hele vejen igennem. Og hvad hedder det? Fordi jeg har også oplevet nogle folkegudstjenester, som jeg ikke synes, så det er alvorligt, hvor at de pjattede i stedet for at lade være med at tale om Gud, eller som sagt, præster, der holder foredrag om politik i stedet for, er heller ikke så inspirerende. Men jeg synes faktisk, der er en tendens i tiden til, at også folkekirken tager sig selv mere alvorligt, og forsøger at nå mennesker der, hvor de er, i troen. Og hvis vi ser bredere, der er der ingen tvivl om, at den kristne kirke i det hele taget er i stand til at få fat i folk over alt i verden. I Iran, ikke, der er det et af de problemer, de kæmper mest med. Ikke? Det er muslimer, der konverterer til kristendom. Ikke? Det synes jeg er et interessant fænomen. Mm.
Er der noget, vi som præster skal, altså du siger, vi skal ikke politisere, men skal vi blande os mere i debatten? Er der nogle emner, som vi bør sætte på dagsordenen, som ikke ellers kommer ind i den offentlige debat, eller som kommer ind med nogle helt andre vinkler, end kristentroen ville komme med? Er vi for tilbageholdende? Eller er det fint nok, at vi er inde om søndagen, og så er det der, folk må høre os? Altså, I må endelig deltage i debatten også, og også gerne i sådan noget som abortspørgsmål. Der er ikke nogen grund til at være forsigtig, uden at man skal udtale sig for skråsikkert om det heller. Det skal man i hele taget ikke om politik. Mm. Jeg tænker, et emne, som vil være oplagt for kirken at tage fat i, som kirken ikke har taget fat i, det er seksualitet. Der er en idé i tiden om, ikke, at man skal have et godt sexliv, og det handler primært om en eller anden form for fysisk tilfredsstillelse. Og det er ikke fordi, at der altså naturligvis er der et fysisk aspekt af sex, men der er også altid et åndeligt. Mm. Og det taler vi ikke nok om i tiden, og jeg tror, at præster vil være velegnede til at forklare offentligheden. Det er ikke ligegyldigt. Det er aldrig ligegyldigt, hvis du har sex med et andet menneske. Det betyder altid noget. Du blotter din sjæl. Du blotter dig selv. Det er vigtigt. Mm. Og bare den alvor, det tror jeg godt, vores ja. Tid kunne prøve at høre. Ja. Tak. Jeg tror, vi skal invitere et par gæster mere op, og prøve at høre, hvad de har hørt, og hvad de gør sig af tanker. Så Morten Iversen, Maj Jesnak, Madsen og Johannes Hansen. Værsgo, kom herop. Maj og Johannes er præster, og Morten er efterskoleforstander. Og goddag og hej og velkommen til. Og jeg kunne tænke mig bare lige at høre, jeg er sådan helt frit fra leveren. Hvad er det lige, I sidder tilbage med efter det, I har hørt af samtalen her nu? Skal jeg starte? Ja, ja. Jeg bliver bare lige ramt af, hvor stor en Gud vi har. Vi kan nogle gange som kirke tænke, at vi skal... Nu, det var også det sidste, du sluttede med at spørge, hvad skal vi som kirke? Skal vi tænke, at vi skal ud og forkynde, og vi skal møde, og vi skal give troen? Og så tænker jeg, at sidder to mennesker her, som Gud har mødt, uden at der var en masse anden involvering. Mm. Uden at der skulle være andre. Og min historie minder faktisk rigtig meget om jeres også. Ja. Fortæl lige lidt af den. Hmm, ja. Det er sjovt ikke, at man kan blive nervøs, når man sidder heroppe. Og selvom jeg ikke... Det kræver mod. Ja. Ja. Min egen fortælling er, at jeg også først som voksen mødte troen. Kommer fra en enorm kærlig familie også, men hvor troen overhovedet ikke fyldte. Så det er 15 år siden, at jeg mødte Gud, eller Gud mødte mig. Og jeg troede egentlig heller ikke, at jeg havde brug for ham. Jeg tænkte, hvorfor i alverden møder han mig lige her? Men det har forandret hele mit liv og hele min opfattelse af, mm-hmm. ja, af verden. Var der præster involveret og kirke involveret der? Nej. Nej. Men jeg fik brug for dem efterfølgende. Ja. Ja. Jeg fik brug for fællesskab. Jeg fik brug for nogen, der havde lyst til at gå sammen med mig. Jeg fik brug for nogen, der havde lyst til at høre om troen på den måde, som troen var i mig. For jeg havde ikke sproget til det. Mm. Altså, det var faktisk noget af det sværeste, synes jeg. Det var det der med, at jeg har en super god ven, som på et tidspunkt siger, Maj, kan jeg ikke bare lige ringe dig op, og så kan vi snakke om det her i stedet? For jeg skrev rigtig mange mails, fordi det var den måde, jeg kunne udtrykke mig på. Jeg havde brug for at læse, og jeg havde brug for at finde ud af, hvad er det egentlig? Hvad er det her? Og da han så siger, kan jeg ikke bare lige ringe dig op, så kan vi tale om det? Så siger jeg, nej, det har jeg simpelthen ikke ordene til, så jeg bliver nødt til lige at være her først. Ja, det har jeg fået med tiden, tænker jeg. Ja, ja tak. Hvad siger I andre? Hvad sidder I tilbage med af Jamen, jeg bliver sådan helt over om den der åbenhed omkring at tale om tro. Og da du sagde, Kasper, det der med dine forældre, siger den der trospjat, så bliver jeg revet tilbage til det der stigma, der er tilbage i 90'erne eller 0'erne. Altså, jeg kan mange huske det der med, at det var ligesom noget, man gik lidt tyst med, og var lidt flov, eller det var lidt mærkeligt. Igen også måske hele den her Dawkins, det var sådan lidt latterligt gjort udskammet. Mm. Og så er det jo fedt at sidde og se, at jamen, troen kan få lov til at tale om, den er faktisk åben, den vokser forskellige steder, også ude for kirken. Og så beder jeg mærke det, du sagde, Rune, det der med, at troen vokser ikke hurtigt. Altså det der med at give det god tid, så vi tør tage samtalen. Jeg får sådan helt mod på at bruge det her tale om tro. Prøve at træde ud, for det der stigma kan godt sidde lidt fast, den der latterliggørelse. Men det er faktisk at turde træde ud og så opdage, det giver jo faktisk
en anden troplads, og så give den tid til at vokse langsomt. At, jamen, det kan godt tage 5-10 år at komme til. Nogle af os, der har fået det med modermælken, ikke? Men det er okay, og vi skal jo indtage med på vandringen, og måske også gentænke noget af det, vi har fået med. Mm. Men det er helt klart, det rammer et eller andet stik, men jeg kan godt føle det, og så sige, at måske skal vi ture mere. Ja. Mm. Ja. Jus. Ja, men altså, for mig var det lidt det samme som med mig. Det slog mig. Det her, om man vil omvendte dogme i forhold til, hvad vi ofte tænker, at Gud er i kirken, og ikke derude. Og i virkeligheden så er Helligånden sendt til verden. Og i fuld gang med at gøre en hel masse. Som en sagde engang, at Gud gør mere bag vores ryggen foran vores øjne. Og det tror jeg, vi som kristne simpelthen i den grad har brug for at få at vide. Og tak for at minde os om det, kan man sige, at det er måske der, hvor vi mindst venter at se det. At Gud er i gang med det. Og det synes jeg giver meget mod på et eller andet sted at vende sig anderledes som kirke, i stedet for egentlig og sige, at man skal komme herind for at møde troen, men at troen allerede er i fuld gang, Gud er i fuld gang, og det handler simpelthen dybest set om, at vi finder ud af at samarbejde med ham, at det bliver kirkens opgave mere end noget andet, end at opfinde fine programmer, hvordan samarbejder vi med ham i det, som han allerede er i gang med at gøre, og dermed et eller andet sted være med til at understøtte og møde mennesker der, hvor de er. Mm-hmm. Så hvor tænker I, at kirkens udfordring er? Og hvordan kan vi udnytte, at der er nogle mennesker, som er kendt i samfundet, som har noget taleret, som sætter tro på dagsordenen. Hvordan taber vi ind i det, og hvordan laver vi så connection og siger, hey, vi har faktisk noget sprog for det. Vi har faktisk noget erfaring for det her. Ja, jeg tænker et eller andet sted, at det ikke så meget er kirkens opgave. Jeg tænker, det er de kristnes opgave. Mm-hmm. Fordi dybest set så handler det om, at og sådan har det været siden de første kristne, at de gik ud alle vegne og delte det, de havde. Det er også det, I gør, kan man sige. Men det hjælper også enormt meget i vores dagligdag at skulle møde mennesker og snakke tro, når der er nogen, som sætter det på dagsordenen, som folk i forvejen lytter til. De lytter ikke nødvendigvis til kirken. Kirken har ikke ret meget røst, kan man sige, i det her samfund. Det er der andre, der har. Så når nogen af frimodige sætter tro på dagsordenen, så bliver det meget nemmere for os andre. Så jeg tænker, det i høj grad er et spørgsmål om, at vi som kirke bliver bedre til, og om man vil udruste den enkelte til at gøre det i sin dagligdag. Og jeg kan simpelthen ikke lade være med at sige, at hvis jeg sad og tænkte på det, inden jeg skulle herop. Hvis det var Jesus, der skulle sidde her og få de her spørgsmål, hvad ville han så sige? Ikke? Om han ville sige noget andet, end det, som han sagde til sine disciple. I skal få kraft, når Helligånden kommer over jer, og så skal I være mine vidner. Så det der med, jeg tænker, hvis kirkens opgave, det er måske i virkeligheden, at det er det sted, hvor Guds nærvær er så stærkt, at bliver fyldt med hans ånd og hans kraft, for så at gå ud og gøre det. Så det er ikke et program, som kirken har, men det er rent faktisk, vi hjælper mennesker til at operere i den kraft, og så er det helt klart serveret på en sølvfad, når der er nogen som jer, som sætter det på dagsordenen. Mm. Mm. Jamen, jeg tænker også, altså nu hører vi om nogen, der er kendte, og der, altså, men vi møder jo mennesker, der har samme fortællinger som jer. Mm. Altså helt almindelige mennesker, der kommer ind, og hvor Gud har virket i deres liv, og hvor tingene nogle gange er i en helt anden ramme, end det vi er vant til. Og vi kan godt have en tendens til, tror jeg, nogle gange at tænke, nu skal vi, og vi talte også om det i går, jeg tror, at det er jo fuldstændig rigtigt, at vi skal forkynde evangeliet, og vi skal præsentere evangeliet. Men der er også et før det. Altså, der er også et, hvordan møder vi mennesker med nåde og med kærlighed, og tror på, at Gud er i gang med at arbejde. Og så i hele tiden er i en tilstand, hvor vi lytter til ånden og lytter til, hvornår er det så, vi skal præsentere evangeliet? Hvornår er det, vi skal bede sammen med mennesker? Hvornår er det, vi skal forkynde evangeliet? Og den der vandring, tror jeg godt, vi kan blive bedre til. Det tror jeg, vi godt som kirke kan være bedre til at høre Gud i det, der nogle gange lyder anderledes. Mm. Ja. Mm. Ja, men ja. Ja, en af de ting, som jeg synes har været svært
ved at blive troende, det er netop det der med at finde sproget, som du også nævner. Altså, er jeg bagud allerede fra start her? Jeg har ikke læst Bibelen, før jeg blev troende. Altså, det siger lidt om, hvor, altså, at skulle forstå det og komme ind i det, og så går man ind i en kirke, hvor alle, mange er måske vokset op med det, og nogle af dem kan Bibelen udenad, ikke? Og man sidder og bladrer rundt, og hvad skal jeg læse først, og hvor er I henne? Altså, det er på et så jordnært plan, altså, det er helt nede i sådan børnehavestadiet, at blive taget i hånd og sige, prøv nu lige at høre, stille og roligt, du har troen, så er vi godt på vej. Nu skal du bare komme her, og så finder vi ud af, hvordan du kan komme videre. Fordi det er ikke nemt, altså nu, jeg har jo ikke nogen uddannelse overhovedet, så for mig at skulle starte op med at begynde at forstå en stor tekst, altså, det er... Det er en opgave, og der tror jeg, det er fuldstændig, som du siger, man har ikke, jeg havde ikke noget sprog i starten, og det har jeg stadig ikke. Jeg kæmper stadigvæk med at formulere mig omkring min tro, andet end mine følelser. Kun mine følelser, jeg har at tale ud for, ikke? Mm. Ja. Jeg arbejder jo primært med unge mennesker, og jeg tænker også, du siger, Rune, det med, at vi må tage det alvorligt, og ture at tage emner op, der er svære, ture at være dem, de kan spille bold op af, altså, som siger, at det er kristnes opgave. Og det her med, at ture tale om sex, eller ture tale om tro, og ture tale om tvivl, ture tale om, hvor vi er, der tror jeg nogle gange, vi kan være lidt sådan berøringsangst, og lidt sådan huha, fordi vi kan være bange for, at de er for woke, eller kan de tage os. Men det her ture være en mur, de kan spille bold op af, også selvom nogle gange de bliver vrede, eller synes, vi er mærkelige, eller for gamle, så tror jeg så ikke, det har en stor betydning for, at de opdager, at der er noget her, der står fast, der nogle værdier, og så kan de gå og være vrede, og gå lidt væk, og komme tilbage igen, og gå og tænke over det. Men at vi tør tale om det, og også samtidig møde dem der, hvor de er, og sige, okay, men ud fra de holdninger her, lyt til dem, men ture faktisk at stå fat i det. Ture at sige, der er faktisk noget, jeg tror, der er rigtigt og forkert. Fordi de har brug for at finde noget mening, og de har brug for at finde nogle værdier. Så jeg tror, det er rigtigt, du siger, at vi bliver nødt til at, som kristne, at sige, det her, det står jeg for. I en god sammen, det skal ikke være sådan en, det var den der kulturomsorg, i stedet for kulturkamp i det. Ja, det tror jeg er vigtigt, at vi tør. Også selvom de ryster på hovedet første gang. Ja, ja. Rune, synes du, det er let sådan i nu siger du, du sidder til en fest, og så kommer samtalen naturligt sådan ind på det. Synes du, det er let sådan at tage folk, give dem nok smag til, at de selv begynder at undersøge det, eller tænker du, det må Gud om, nu har jeg lige plantet en lille tanke her, og så kan han selv arbejde videre med den i den? Ja, nu er det jo selvfølgelig, jeg gør det mest på skrift, og så ja. Er det selvfølgelig et andet form for publikum, jeg når ikke, og på en anden måde. Så jeg tænkte i virkeligheden mere over det med den her frygt og usikkerhed om at tale om troen. Og jeg vidste jo egentlig godt, men jeg blev egentlig også lidt ked af, ikke? At selv I siger, det har I svært ved, ikke? Og det har I haft svært ved, ikke? Og ja, der var 90'erne, men det er der jo også stadigvæk lidt, ikke? Og den del er utrolig svær, men jeg vil også sige, jeg tror, at mange af dem, der så kommer til jer og til kristne i det hele taget, de håber også på at finde en eller anden form for fasthed, en eller anden form for autoritet. Så i virkeligheden bliver de måske ikke skuffet ved at høre. Det er ikke, fordi man behøver at være fordømmende. Jeg synes, den omsorgstilgang er klog og rigtig. Men man behøver ikke give køb på noget som helst. Man kan stå fuldstændig fast og også tale om svære emner. Og så tror jeg egentlig, at det vil de være taknemmelige for at tænke, at det giver dem faktisk en form for ro. Det er rart, at der er nogen, der holder fast. Yes, tak. Der er lige blevet lavet sådan en åndbar undersøgelse af kristne unge i kirkelige organisationer, som viser, at det, som de unge efterspørger, det er samtaler om død, om sex, om sorg, om alt det der. Og det er det, de oplever, der bliver talt mindst om i kirken. Hvad gør vi ved det? Kan I genkende det? Eller er I gode i jeres kirker til at fortælle om nogle af de der store emner? Eller på skolen. Der kan vi godt snakke om sex. Ja. Det vil de gerne have noget med. Det vil de gerne. Det fylder ikke så meget lige der for dem. Ja. Det der med, jeg også mere end sex, det er ikke det. Men jo, de vil gerne snakke om mening, og de vil gerne, og så kan de blive provokeret. Men de har nogle gode spørgsmål, og man sætter sig ned og bruger tiden på det. Ja. Så vil de rigtig gerne. Men også, jævnfør den der undersøgelse, man kan også godt genkende det der med, at de snakker faktisk mest med hinanden. Og det smitter rigtig meget. Og man kan sige, sociale medier gør jo faktisk, at der er en bred
man kan sige, hvor, når, da vi voksede op, hvis jeg må bruge et udtryk, så var man måske mere i grupper, men det sociale medier gør, at man importerer meninger og holdninger rigtig mange steder fra, så de er også forvirret. Fordi hvad skal de holde fast i? Den ene dag, så den ene ting, og den anden ting den næste dag. Så vi gerne snakke om det, og det, jeg tror, det var ret i, at vi skal holde fast i de her værdier og ture at stå for dem, også selvom de har en masse modspil på det. Vi snakker helt klart for lidt om sex i kirken, så er det ingen tvivl om det. Nu har min kone og jeg, vi har rejst land og rig rundt og talt om sex og holdt seminarer om sex og alt muligt andet i kirkelige sammenhæng. Og hver gang har vi haft en lille fornemmelse af det jo for, at præsten selv kunne slippe for det. Sandsynligvis. Men det betyder ikke, at vi snakker nok om det, og det er heller ikke i de kirker, jeg har været præster i, på ingen måde. Jeg kan faktisk nærmest kun huske en eneste, eller måske et par gange, hvor jeg har brugt det til en almindelig gudstjeneste, talt om sex. Den ene af gangen var faktisk dig, der inviterede mig ned. Det var sikkert også for, at du gerne ville slippe for os. Det er, fordi jeg gør det hvert år, så skulle du have lov at gøre det derovre. Så. Ja. Så der tænker jeg helt klart, at vi forsømmer noget væsentligt, og noget, vi bør rette op på, fordi vi har vitterligt noget at sige. Jeg kunne rigtig godt lide dit input før. Omkring det, at sex er noget så holistisk og blevet gjort til et eller andet, der er så driftorienteret, at det kun er en fysisk størrelse, og taber fuldstændig hele den der dybde, som ligger i det fra Guds hånd. Så der tænker jeg, der er et eller andet der, vi skal rette op på. Så det må vi lige gå hjem og gøre noget ved. Rune, kan du lige sige nogle flere ord? Du nævner i din bog, at ægteskabet og livet, at der er noget sakralt over det, at der er noget helligt over det. Du har lige været lidt inde på det. Men kan du så lidt flere ord på, hvad du mener med det? Ja, og det er jo kærligheden i virkeligheden. Når vi bliver gift, så er det jo i statens øjne en form for kontrakt, vi har indgået. Ikke? Lidt ligesom når vi køber et hus, ikke? Eller skriver under på et eller andet. Men hvis det bare var en kontrakt, så ville det være ligegyldigt. Så selv de ikke-troende har det med at hæve ægteskabet til at være noget større end bare de to, der indgår det, og til at være noget mere end en kontrakt. Det er et løfte, og det særlige er, og det, der gør det sakralt, det er, at det ikke bare er et løfte, vi giver til os to. Det er også et, vi giver til Gud og til vores børn i øvrigt, hvis vi har nogle af dem, og til vores samfund i det hele taget, om at vi holder sammen. Og jeg ved godt, i den lutherske tænkning, der er det meget forbudt, ikke, at tale om, at der er noget helligt, også i ægteskabet. Det var måske lidt divergerende holdninger om. Men det, at det er noget mere, at der er noget højere for os, i ægteskabet. Det er afgørende. Og ægteskabet er måske det bedste sted, og kærligheden i hele taget, og tosomheden, er det bedste sted, de fleste af os møder det sakrale i tilværelsen. Men man kan i princippet møde den alle mulige steder. For at tage sådan et meget lavpraktisk eksempel. Hvis man nu hører et stykke musik, for nu bruger I sådan samme argumentation, det er også bare nogle lyde, ikke, der er sat sammen. Det er måske nogle lidt bedre lyde end de der, ikke? Men vi tænker ikke, når vi hører et stykke smuk musik, at det bare er nogle lyde, der er sat sammen. Vi tænker, der sker et eller andet mere. Og det samme, når vi ser i øjnene på den, vi elsker. Eller et maleri for den sags skyld. Der er et eller andet, der rækker ud over den her fysiske genstand. Der er en eller anden form for åndelighed her. Og jeg tror, at Gud er til stede i... Det er en af de former, som Gud er til stede i. Det er i ånden. Og jeg vil i hvert fald påstå, at for de fleste mennesker, de har brug for at møde den her mening i hverdagen, og de kunne godt tænke sig at få at vide, at det er vigtigt, at der er noget særligt ved det åndelige. At det er... Når de føler, at deres kærlighed er noget andet end... Ja, kemiske processer, så har de ret. Det er noget særligt. Så måske skal vi i virkeligheden bekræfte folk i det, de allerede godt ved og fornemmer. Ja, mig?
Jamen, jeg sidder bare og tænker, jeg har tvillinger på 18 derhjemme, og vi taler rigtig meget om den her, hvor svært det er at være den der modstemme. Altså, og jeg ved godt, vi skal ikke være i en kamp, og det er jo netop også det, vi vil gerne møde mennesker med Guds kærlighed og Guds nåde og med evangeliet om det. Men vi er jo i den ramme, vi sætter, der vil vi blive på en eller anden måde en modkultur. Og jeg er jo fuldstændig enig med Johannes. Jeg synes, jeg kunne sidde her, det er derfor, jeg ikke siger noget omkring, om vi taler nok om sex, fordi det gør vi absolut heller ikke hos os. Og det er også at finde det der fællesskab med børn og de unge, hvordan sætter vi den ramme, så det bliver på en god måde. Men jeg kan bare høre, hvor svært de synes, det er i deres gymnasier at tale ind i hele... Ja, i den samfundstendens, der er. Og når de siger noget andet end det, der allerede er eksisterende, så er det jo dem, der krænker. De har ikke lov til at have en anden holdning til ægteskabet eller til seksualitet. Så det er virkelig svært at på den ene side gerne vil være den, der går med kærligheden og møde mennesker uden fordømmelse. Og det oplever jeg faktisk, de gør. Jeg oplever, at de møder mennesker der og tillader dem at have det ståsted. Men samtidig har de også brug for at blive mødt der, hvor de er. Så jeg tror, der har vi en vigtig rolle som kirke, at vi tør at være, at vi også som kirke tør at sige det højt, så de også får de redskaber, de ord, der skal til at stå på. Ja, på de værdier og på de sandheder, som jeg synes, der er. Mm. Så der er der brug for modet. Ja. Spændende snak. Tak for, jeg tror, vi skal sige tak for, at I vil være med her. Og specielt tak også til Rune og Kasper for, at I tør sætte tro på dagsordenen. Ja, giv dem en kæmpe hånd. Jeg tror, I har allerede fået at vide, at det, I gør, det gør en forskel, fordi I sætter gang i nogle samtaler, og I sætter gang i berører nogle emner, som vi ellers ikke får berørt i samfundet. Og vi er så glade for, at vi er medarbejdere på det, hinanden gør. Og vi ønsker alt Guds velsignelse over alt det, I er og gør, og også at jeres stemme i fremtiden må få lov til at have en vægt i vores samfund. Tusind tak. Tak for det.